Hej, mit navn er Jens Jakob. Jeg spiller for Brise FC. Jeg spiller Panna, og jeg vil gerne vise jer mit yndlingstrick. Ja, så første step, I skal starte med, det er det basis Panna-trick, som sådan set er fundamentet til meget. Det ser sådan her ud. Kender det mange sikkert godt. Sådan her. Step nummer 2, det er, når I laver det, så skal I trille den fremad imellem jeres ben, så I kan ramme den med venstre bagefter. Når I har gjort det, der, det er det første, så skulle I gerne kunne lave det trick, som ser sådan her ud i forvejen. Fordi hvis I ikke kan det, så kan det godt blive svært. Det trick, jeg lige viste, det er sådan set minder meget om det trick, der hedder ankle breaker. Det ser sådan der ud. Men i stedet for at gå ned her, på bagsiden af dit ben, så er du over her. Så det skal I gerne have styr på. Så det ser sådan her ud. Step 1. Rul igennem. Step 2. Ram den med venstre. Og når du rammer den med venstre, så hopper du op og laver det. Det er rigtig, rigtig fedt, fordi at du starter i den samme position og ender i den samme position, så du kan lave mange forskellige ting bagefter. Tak for at se med på den her læringsvideo. Husk at like og subscribe, og hvis I har lært tricket, så husk at lægge det op og tagge eventuelt mig eller Brise FC. Hej hej.